Okay. Så Blackboard, lad os se en gang. Grundlæggende set, så bruger jeg samme skabelon, som jeg bruger andre fag, så dem af jer, der har mig til. Det jeg vil vide, er, at I skal ind og klikke på en, overskrift for at komme ind til selve indholdet af dagens lektion. Så kommer vi ind der. Så grundlæggende set, så har vi fået lavet om i vores LabVIEW, eller vores Blackboard, undskyld, opsætning. Så egentlig så går værktøjet herind og plukker kursuskatalogbeskrivelsen og smider på forsiden. Det er ikke altid, det går lige godt, men det ser nogenlunde rigtigt ud den her gang. Så den har faktisk plukket det rigtigt. Det er smukt. Så altså igen 24 timers prøve med 20 minutters forberedelse, eller 20 minutters mundtlig eksamen på basis af en 24 timers prøve. Det var sådan, jeg skulle have sagt det. Så ellers så har jeg heroppe af liggende LabVIEW-instruktionen ligger deroppe af, så kommer temaerne hernede af med de her to lektioner per tema. Hjemmeopgaverne ligger lige her, igen fordi jeg er lærer, så kan jeg se dem alle sammen hernede efter. I kan ikke se dem, før I lige hopper ind i den her gruppe og tilmelder en gruppe, så står jeg ned efter. Til hver af dem, jamen, der ligger der bare en PDF-fil, undtagen de sidste fem, de her temaer, fordi det er igen det øvelsen fra timen, I bare pakker ned og afleverer dem. Så der ligger der ikke en opgave som sådan, for det er egentlig bare den, der var på timen, I leger med. Ja, så har jeg set en softwareinstitution efter det der. Lektionsplanen, lad os lige runde den, fordi der er faktisk én ting, jeg skal have kigget på med jer. Jeg skal på en hel del efteruddannelse i det her semester, hvilket ikke rammer jer særlig meget. Men der er et par stykker, der er aflyst dernede efter, så hold lige øje med datorerne. Det er ikke hver fredag, jeg står her. I særdeles ikke, fordi fredag er en lortedag, og foråret, for der er en helvede masse aflysninger på grund af helvede og alt det andet. Så det kommer sådan rendende på et eller andet tidspunkt dernede efter. Men, og det er det store arbejde, bare jeg er i underskud med én lektion. Hvilket jeg var pist over, fordi det passede fuldstændig perfekt. Men Kristi Himmelfarts ferie er ferie. Fanden også for jer, hvilket det ikke er. Det er ikke en heldig dag. Jeg var så glad over, at den var der. Fordi så havde jeg ikke haft nogen aflysninger. Men det betyder, at jeg er underskud med en. Og den skal vi lige finde ud af på et eller andet tidspunkt, hvor I alt hed hun kan lægge den. For min skyld, meget gerne Kristi Himmelfarts ferie. Men hvis I skal ud der, så ja, så må jeg finde ud af det. Det er også muligt, at det bare bliver en lidt større øvelse, vi så bare må supportere over flere omgange, fordi det bliver næppe sandsynligt, at vi alle sammen kan mødes en gang, og så må vi bare afsætte 2-4 timer til, at hey, så står jeg et andet sted, og så kan vi komme ud af øvelsen. Har I selvfølgelig et eller andet blok på 4 timer, der er ledet i et eller andet sted, eller hvordan ser det ud? Jeg har ikke det samme time. Nej, no! Det er det, jeg godt ved, for fanden. Det er fuldstændig muligt, det her også. Torsten siger. Jeg vil igen og se, at vi sidder vi alle sammen i bachelorforberedelse en fredag eftermiddag, hvor vi ikke har. Ja. Altså så kan vi eventuelt tage 8 timer i træk. Nej, der er 3 ud af. Ja, ja. Okay, ja. Fredag 12-16, vil det være en mulighed? Ja, en eller anden dag. Så har du siddet også nækker. Ja. Godt. Så kan du lige på vores skema, så kan du se. Jamen det ville faktisk være ganske udmærket, fordi så ville jeg kunne ligge, som du siger, 8 timers monsterlektion, men det ville jo faktisk gøre, at vi kunne for eksempel tage sådan noget som PD-revering, eller hvad ved jeg, give jer teorien, og give jer den der store fede øvelse, hvor jeg egentlig bare, nu kører jeg bare, men de sidste 4 timer, fordi herregud, jeg har før undervist 12-16, det er lort det tidspunkt, men ja. Ja, det var fredag 12-16, den jeg har tidligere, det var ikke ja, lykke til, men det er fint, godt, jamen, den løser vi, fint. Okay, det var så selve, hvad hedder det, lektionsplanen. Selve lektionerne, de er lagt an på, at I bare går ind, og så klikker I simpelthen ind på overskriften her. Så ligger der dels mine slides derinde, der ligger også løsningsforslag, de bliver først frigivet, når timen er omme, så kl. 12 kommer et løsningsforslag til alle øvelserne i dag ud. En af de hook, jeg har fået faget her, er, at jeg egentlig bare giver en VI, hvilket er pisse uforståeligt, og det er det. Hånden på hjertet, LabVIEW, det stinker på den front. Det er pisse svært at forstå for udstående, hvad delen der foregår, når jeg bare får udleveret nogle ikoner, der er forbundet nogle ledninger. Så min plan er i år, det er min plan, jeg har ikke lovet det, men jeg tilstræber at gøre det, at lave nogle kommenterede video, hedder det, gennemgang af mine løsningsforslag. Men det har jeg ikke lavet endnu, men jeg skal nok prøve på at få det gjort, så I ligesom kan se, hvordan jeg læser.
Selve øvelserne, de er bare lagt ind i nogle tematiske blokke herinde af, så man kan sige, herinde, der vil bare være en 4 øvelser her. Når vi begynder at komme lidt længere fremad, så vil nogle af dem være markeret med et X. Det vil egentlig bare sige, hvis I har tid og overskud og stormer derudad, så tager I den. Hvis I lige akkurat følger med og hænger med, ja, fast med næb og klør og bare lige akkurat har tid til det, så springer den over. I får ikke nye ting i de der X'er, I får bare nogle lidt mere avancerede, lidt mere fancy øvelser der i, men der er ikke ny teori i dem, som sagt. Ja, det er sådan set det. Temaerne, som sagt, de bygger lidt over det samme, så der vil der bare være et par mapper derinde, og hvis jeg opvender dem, jamen, så står de dernede efter os. Videoer ligger her. Nu er det seneste tur første lektion, så det er ikke aktivt endnu, men det vil så være link hen til YouTube-siden, hvor I kan finde alle de her videoer. Forhåbentlig, hvis det virker. Ja. Det var hjemmeopgaven. Eksamen kommer, jeg ved ikke, hvad jeg har lagt der faktisk. Nå, det var eksamensplanen. Ja, der kommer eksamensplanen på et eller andet tidspunkt dagen. Fordi selve eksamen kører naturligvis ikke herinde. Der er ikke noget, skal aflevere, som faktisk. Jeg skal bare møde op og forsvare den. Så. Ja. Men det, der sker jo, det er sikkert rigtigt nok. Udlevering, det sker på den dag, I nu får det udleveret. Altså 24 timer før, I skal op og forsvare. Nede i kælderen her, der har jeg sådan en stor fed lagerrum, så der står en helt masse kasser, og den pakker jeg, så der er til jer plus en 5-6 stykker, hvis de har pakket godt med kasser, så der er nok omkring 20 kasser frem til jer, og så kommer jeg selv bare ned og sejler nummer. Det svarer til en kasse, og den kasse, der lægger noget udstyr i, det er udstyr. Det skal I med hjem online. Spørgsmål, kommentarer, forståelighed, glimrende, godt.